Hej, jeg skal til at begynde i skole om 2 dage, så jeg vil lave en video for dem, der måske ikke er helt skoleklar, om hvad der er godt at have med. Så har jeg sådan en map her, som er virkelig god at have. De fleste får nok sådan nogle postmapper, men dem kan jeg heller ikke anbefale, for dem, de går virkelig tit i stykker, det er virkelig irriterende. Også de der mapper, man får i skolen. Jeg har valgt den her mappe i stedet for, den har jeg været ude at købe. Og den er fed, fordi der er sådan en hel masse farver, så man kan have alle sine fag i, og så hvis nu man skal, der er 12, så hvis man får papir hjem, men jeg tvivler på, at de fleste har 12 fag, i hvert fald skal bruge alle de 12 fag til det her, så man kan selvfølgelig have 2. Fordi farverne de gentager sig, så man kan jo have 2 af hver, men i hvert fald, jeg er altid en af dem, der glemmer sådan at have papir med hjem, så det vil nok en god, eller i hvert fald tage dem ud af min postmap, så det vil være en god idé at have øverst her, også når man har elevindtrætte nogle gange, man får sedler med hjem. Så det har jeg øverst, og når der alligevel også er lektier i, så er det en fed idé at have, fordi så skal man alligevel også åbne den. Ja, men det er i hvert fald sådan en her til løspapir. Og så er den så fedt indrettet, at man kan tage det her papir ud, der er nemlig sådan et papir ud, og så kan man skrive, hvilke fag man har jo i det. Og så er der sådan et farveregister, og så har hver side sin egen farve. Eller den er lyserød, og blå og grøn og lilla. Og sådan en gennemsigtig blå ting. Og så lysrød, og så videre. Ja, det er dejligt at have. Bortset lige fra, at man kan ikke klippe det ind sådan, som en mappe, hvor man sådan åbner den, og så klipper den med huller i. Så man skal bare sætte det ind. Så hvis man ikke er, så det er en god idé at ikke være alt for vild med den her mappe. Men det fede er, der er også sådan en her lomme bag. Lomme. Så man kan have et eller andet i. Dejligt. Det er en god ting at have, hvis man er træt af de der stofpap-ting. Og der er sådan en elastik til at lukke. Sådan nogle elastik nu, det kender jeg godt. En lektiebog. Jeg bruger faktisk aldrig sådan en lektiebog. Men jeg har sat mig selv på en prøve, nu skal jeg prøve at bruge en. Det er faktisk en god idé at have. Og den koster 30 kroner i bøger og papir, og der står alle ens lektier på. Eller fag på, udover gymnastik og engelsk. Men i hvert fald står der lektiebog udenpå, og ens navn og klasse. Og så er der sådan et her skema i, og hvad man skal efter eftermiddagen. Og så skal man, så står der lektiebog, denne tilhører, og så står der ens navn, og adresse, og telefonnummer, og klasse, og skolenavn, og skolens adresse, og skolens telefonnummer, fritidsordningens telefonnummer, og klubben. Ja, og her så er der ferie og fridage. Så her står feriens første feriedag og sidste feriedag. Og jeg er altid sådan en, der glemmer sådan noget. Og det kunne være en god idé at have, hvis der, ja, bare dejligt at have. Og så nedenunder står der lejrskole udflugter. Og så kan man skrive dato på. Jeg glemmer også altid datoen på det. Jeg er meget tjusket, hvad der angår skolegang. Så nu vil jeg til at tage mig sammen, da jeg skal på en anden skole, og der arbejder man hårdt. Her er der 10-10 tabellen, og her er der, men så er der 11 og 12 og 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tabellen er der op til. Og så står der formelsamling. Her formelsamling. Og så er der en cirkel, areal, har den, og omkreds, radius, og så står der pi. Altså det er adresse,
adresse, telefonnummer, fødselsdage og så videre. Men ja, det er en fed ting at have, og den koster kun 30 kroner i bør og papir. Men så er det fedt at have sådan en notesbog her. Altså det ligner lidt, at jeg har tegnet på den, men det har jeg ikke. Jeg har tegnet inden i den. Det er fedt at have sådan en. Altså selv hvis man ikke er til nogen af dem der, hvor der allerede er noget på, så er det fed idé at have en farvet forside, som er gennemsigtig alligevel. Og så kan man tegne indeni, og hvis man så på et tidspunkt bliver træt af det, kan man jo hive første side ud og bare lade den være, som den er. Og ja, man behøver ikke kun at bruge den skulder. Så har jeg sådan et, så kan man købe sådan nogle bogbind. Altså, man kan også købe sådan nogle med elastik, der kan trækkes over. Men ja, jeg ved ikke, hvor man køber det, så jeg har lige købt sådan nogle her. Og det er et Vi Unge, hvor der står Vi Unge i sort og grøn og lyserød og med hjerter og så videre og blomster og sådan noget. Men jeg købte det mest, fordi det var Vi Unge. Jeg kan godt lide Vi Unge. Men så uden på det, hvis man skal huske, hvilket fag man har, altså det ifølge smart farvestok. Den koster 17 kroner i bør og papir, den her. Der er der sådan nogle etiketter i forskellige farver, står der ved mig. Så ja, så kan man skrive, hvilket fag man har på, hvilken lærer eller hvilken klasse man går i, og hvad man. Så ja, jeg har faktisk aldrig haft sådan en her før. Det er ikke sikkert, at min skole har sådan nogle starten af. Og de går alligevel altid stykker, når man deler dem med andre og sådan noget. Så det her, det er min, og det er en god idé at have. Jeg synes, det er nemmest dem her med trekanter. Min gamle skole havde også sådan nogle med som var runde, men de var ikke så nemme at bruge. Og jeg har lige opdaget, der er sådan noget klister her på, sådan at det bliver siddende på papiret. Jeg har virkelig tit det problem, hvor at jeg kommer til at puffe den væk, og jeg skal begynde forfra. Jeg er i forvejen ikke så god til matematik, men ja, nu kan det klistre. Men den er fed. Men den er fra Linex. Og jeg valgte at beholde den her, fordi jeg gider ikke have det der fedthalløj ryger af, og at den bliver ridset og klam og grim. Jeg henter lige mit penalhus, og så kan I se, hvad der er i der. Men jeg mangler så en god blyantspids. Men jeg anbefaler mest dem der indeni, så man bare skal tømme den sådan en gang hver uge eller noget. Jeg kan huske det. Jeg bruger også min iPod som lommeregner. Det er en god ting at have, hvis nu man har en iPod. Jeg kan bestemt ikke anbefale den slags. Selvom den ser rigtig fed ud, og låget selv går op. Min og min storebror, så vi har haft sådan nogle. Jeg har haft 3. Vi har 3 til sammen. Og låget skulle gerne gå op, men her der stopper min på det, og den får automatisk noget slim på efter lang tids brughed noget. Og ja, men ellers så er den faktisk ret god, men jeg anbefaler at købe en anden eller have en iPod. Og så er der sådan en mark-ting, så jeg demonstrerer. Godt. Teksten er: Bo bor på Enghavevej 64. Der var mange blomster. Men det er også sådan, hvis nu man laver en fejl, og man for eksempel skriver med kuglepen, så er den også fint at have. Så kan man lige overstrege det. Så det er sådan en overstregningspen ting. Det er fint at have i gul. Jeg kan godt lide det i gul, og det er også mest sådan, at det skal se ud. Så ja, fedt. Fedt. Sådan en er god at have, og sådan en har jeg også. Så har jeg sådan en her jern-ting fra Stedler. En lineal. Og den også skulle jeg have, fordi der er sådan noget halløj på, så den rykker sig ikke så nemt. Og så går den heller ikke i stykker. Jeg har tit oplevet, at mine ting går i stykker. Stiftblyant. Jeg ved ikke, hvor god den her egentlig er, men ja, stiftblyant. Og viskelæder kan udskiftes. Så er det selvfølgelig godt at have stifter til i den rigtige form. Og det er lidt snyd, fordi der er
sådan ikke særlig mange stifter i forhold til, hvor stor den her æske er. Så det skal man lige tænke på, før man køber en super dyr en. Så er det god idé at have lange spidsede blyanter, når man starter i skole. Og kender I godt det der med, at man pludselig ikke har nogle blyanter? Så kan jeg anbefale, at man starter med at bruge nogle blyanter, og man spidser dem indtil man slet ikke kan bruge dem længere. Jeg har en, der er mindre end det her, faktisk. Og jeg bruger faktisk den her stadigvæk, men jeg begynder at bruge lidt af de større. Ja, det her det er Faber-Castell, og de her blyanter kan jeg godt anbefale, men jeg er ikke selv så glad for at bruge dem længere. Jeg bruger dem, men jeg kan faktisk personligt bedst. Jeg er begyndt at bruge de her, og de er også gode til at tegne med. Der står Super Quality fra Relief på, og de er firkantede. Og det er en 2HB, også for en af dem, der trykker hårdt. Og så er der viskeleder i enden. Så har jeg selv sådan en her kuglepen. En kuglepen er godt at have i hvert fald. Jeg har købt sådan en ny en her. Den er sød. Der er smiley på. Og den er fra Bøger og Papir. Og den koster vist 30 kroner. Jeg ved godt, det er meget for sådan en. Stiftblyanten koster forresten også 30 kroner. Det gør stifterne også. Og så er der sådan en her passer. Og den er fra Maped. Jeg ved ikke, hvad den koster. Et viskelæder er godt at have. Jeg ved godt, der er nogen, der har sådan nogle viskelæder på sine blyanter. Men sådan nogle store blyanter er bedre at have. Jeg har så dekoreret mit med One Direction. Så har jeg nogle farver her. De er også altid gode at have, hvis nu man skal lave en opgave, og man skal bruge farver og sådan noget. Hov. Det er også fra Staedtler. Altså, og det tror jeg var det. Så tak fordi I gad at se med.